I'm so lonely, so lonely, so lonely and sadly alone. There's no one, just me only, sitting on my little throne. I work very hard and make up great plans, but nobody. Er du deprimeret? Bliver du mobbet i skolen? Mobber de dig på grund af dit udseende? Vil du ønske, at de ville lade dig være i fred? Så bliv! Hikikomori! Der er tre trin for at blive en hikikomori. 1. Bliv på dit værelse. Helt alene. 2. Barrikader døren, så ingen kan komme ind på dit værelse og forstyrre dit usociale liv. 3. Du må aldrig nogensinde lade nogen komme ind på dit værelse. Du skal blive derinde, helt alene, i resten af dit liv. Du skal leve et usocialt liv, væk fra samfundet, uden stress, helt roligt. Og god jul! You must die. I alone am best. Song I wrote, you might want to sing it note for note. Don't worry, be happy.